hvad træet bevede. Hvad ville der ske? Både tjener og frømmer ligger pyntet det. På en gren hang de små net, udklippet af kulørt papir. Hver net var fyldt med sukkergodt. Forkybte æbler og vandnødder hang, som om de var vokset fast. Over 100 røde, små og hvide, blå, små, små lys blev stukket fast i grenene. Dukker, der så livagtige ud som mennesker, træder aldrig ses nogen før. Svævede i det grønne og allerøverst oppe i toppen, lader sig en stor stjerne af guld. Det var praktisk, ganske magisk praktisk. I aften, sagde de alle sammen. I aften skal det stråle. Tænkte træet. Var det dog aften? Var bare lysene snart tændt? Og hvad må der ske? Må der komme træer fra skoven og ser på mig? Må en gråsbogne flyder ved ruden? Må jeg her vokse fast og skal stå pyntet vinter og sommer? Jo, det vidste god besked. Men det havde ordentlig bare pine af bare længsel. Og bare pine er lige så slemt som et træ, som hovedpine er barn for. Nu blev lysene tændt. Hvilken glans, hvilken pragt. Træet bævede i alle grene der rød. Så et af lysene stak ind i det grønne, og det sved ordentligt. Gud bevares! Skreg frøerne og slukkede i en hast. Nu turde træet ikke engang bæve. Det var en ro. Det var så bange for at tabe noget af sin stats. Det var ganske betumlet af al sin glans. Og nu gik begge døre op, og en mængde af børn styrte ud, som om de ville vælte træet. De ældre folk kom bagefter. De små stod ganske tavse, men kun et øjeblik efter, så jublede de igen, så det rungede. De dansede rundt om træet, og den ene gave efter den anden blev plukket af. Hvad er det, de gør? Tænkte træet. Hvad skal der ske? Og lysene brændte lige ned til grenene, og eftersom de brændte ned, slukkede man dem, og så fik børnene lov til at plyndre træet. De styrtede ind på det, så det knagede i alle grenene. Havde det ikke været for snippen og guldstjernen, var det styrtet op. Og det var en rigtig julehistorie. Hejsen og tænd solen igen, sommeren er længe glemt. Lille stjerne i det fjerne, lyser som en natlanterne. Vi har snakket med Agnes om nogle ting, som vi synes, du skal høre, fordi det er meget spændende. Det er fordi, at din forfader Amor, han mistede sin kone Sigge meget dramatisk. Og så lige siden har så ligesom været i sorg dengang. Og der var rigtig mange, der ligesom, så blev det den her myte om, at han var forbandet. Men det var han slet ikke. Han var nok højst sandsynlig bare traumatiseret, fordi han havde mistet sin kone. Og vi er rigtig bange for, at du også tror, at du er forbandet på grund af det. Og det er du bare slet ikke. Jeg tror ikke helt, jeg forstår. Så jeg er ikke forbandet. Jeg kan godt blive forelsket. Ja. Han var nok højst sandsynligt bare traumatiseret din forfædre, fordi han havde mistet sin kone. Og det er slet ikke noget med dig at gøre. Så vores plan er egentlig bare, at du tager din hovedpil og skyder Kasper? Ja, fordi så kan Kasper få øjnene op for duft, og så kan du få mønter, og så bliver det hele bare helt vildt godt igen. Jeg henter duft. Så kan vi komme i gang.
Okay. Så planen er, at du tager din burpil, går ned i kælderen, hvor Kasper er. Han vil tro, at mynte er der, hvilket hun ikke er. Og jeg har sat det sådan sammen med Duff, så vi kommer frem, når han er blevet skudt. Kigge ham i øjnene, og også dernede lige for ønske ham. Og så vil det hele ligesom være opløst. Det lyder kompliceret, men jeg tror nok, jeg er med. Mynte lukker ikke nogen ind i sin hjerte, heller ikke dig. Mynte siger ikke... Hej Kasper. Hvad fanden laver du her, mand? Kiviness. Jeg kommer egentlig bare for at give dig en besked på Mynte af. Som hvad? Hun sagde ikke noget om, hvad det ville være. Hun sagde egentlig bare, at du skulle komme ned i kælderen, hvor hun ville være nu. Jeg ser, hvor det er før her. Jeg tror egentlig, hun vil tilstå for mig, hvor meget hun lige elsker. Hvad er der sjovt ved det? Det ved jeg ikke. Ja, det er fint. Nå, der var det. Lidt efter dig på hele skolen. Hvorfor? Kasper leder efter dig. Hvorfor gør han det? Han har brug for din hjælp. Har han ikke frygten perfekt til at hjælpe sig? Frygten perfekt? Ny elev? Mynte? Nå, men nej. Han siger, at han kun vil have dig. Og han er rigtig ked af, at han har talt så meget om Mynte. Fordi at han vidste egentlig godt, at det var dig, som han kyssede under misselsen. Han var bare lidt for genert. Ej, mener du det? Sådan ikke? Mhm, jeg er helt 100. Ej, hvor er han? Han er nede i kælderen ved trappen. Han venter på dig. Kom afsted efter. Ej, vi ses! Sing.
Så det er vel sandt. Det var jo dit kys, jeg vandt. Jeg faldt for dig. Var i en iskold verden, nu er vi fri til at elske igen. Vi var som sneens små krystaller, nu er verden varm igen. Så I'm not afraid.